Hej og velkommen til. Mit navn det er Danish Gamer 625, og velkommen til endnu en omgang South Park. Vi i sidste afsnit fik vi jo reddet røv-agtigt, og vi fik at vide, at vi skulle gå i seng. Det var over vores sengetid, så det må vi jo hellere gøre. Så lad os da hoppe ind i køjen og få en lille en på øjet. Good night, my little gumdrop. Hope you're enjoying all the peace and quiet in our new home as much as we are. Yes, yes. Så skal vi bare vente til, det bliver dag. What? Hold nu kæft, man. Er de også med? Ej. Fuck, nu er jeg, man. Oh my god. What the fuck? Fuck nu af. Hold nu op. Skal jeg battles mod gnomer, mand? Come at me, bro. Ej, vil du holde op, så smider vi lige noget kasse ned til at starte med. Der er den der. Hvad er det? The fuck sker der? Hold nu op, mand. Hvad er det, I ved? Små fuckers. Så er der en der. What? Hold nu kæft. Lad nu være. Hold nu op, man. Oh my god. Straight up your ass. Fucking hell. Så er den der. Prøver vi igen her. Hvad fanden? Fuck nu af, man. Gross, ej, så kan jeg ikke gøre det der, mand. Hold nu op. Nu kan jeg ikke heale mig selv, fordi jeg har den der gross piss lort crap på. Ej, vent lige, vi tager kasteknivene, fordi så kan vi få fjernet de der latterlige skjold der. Fuck nu af. I wish I'd spend more time gathering underpants. Hold nu. Oh shit! Fuck, ej, jeg kan ikke gøre det der. Op, lad nu være. Lad nu være. Så må vi, ej, vi skal backstab. Vi skal backstab ham. Det er fucking eneste chance, vi har. Ej, ja, vi har noget skjold, mand. Fuck, jeg dør nu, mand. Fuck, mand. I'm gonna draw dicks on your face. What the fuck? okay, vi gør det. Vi må prøve igen. Der er kræftet mig gerne før, mand. Det kan ikke være rigtigt, jeg ikke kan få lov til at battle de her små fuckers. Good night, my little gumdrop. Den skipper vi lige, for det gider vi kræftet mig. Den skipper vi også lige. Så vi bare kan battle. Ej, skal vi nu starte? You fucked with the wrong now. Yes. Så er den der. Boom. You are so fucked. Oh, fuck. Sådan der. Sådan der. Smak af. Ja, den skipper vi også lige, for den har vi set. Yes. Så. Kan vi... Ej, vi har ikke noget... Kan vi tage hammeren der, tænker jeg. I'm on a schedule here. Jeg tænker lidt, hvis vi tager den her. Og så kaster lidt knive, fordi så får vi fjernet noget skjold. Det synes jeg, det starter vi med. Magic, bitch! Suck on that! Og så skal vi bare lige håbe på, at vi fucking overlever det her. Hvad fanden nu? Oh shit! Bare håber på. Nej. Fuck nu af, mand. Ej, for helvede, de piller bare de der... Nej. Yes! Yes! Var det vigtigt, mand?
Fuck, hvor er det vigtigt. Sådan. Chase the gnomes, okay. Vi skal nok lige have noget armor på, tænker jeg. Det vil sgu nok. Det er rimelig smart. Necromancer hood. Oh yes. Rope. Hvad har vi her? Gnome gloves. Enemy at... ja, jeg tror sgu vi tager den i stedet for. Og ja. Så er der en der. Så er det bare efter de her fucking gnome. What the fuck sker der for? Wow! What? My god. Kan vi kan vi komme udenom den? Ej, det kan vi godt. Super. Oh crap. Kan vi bitchlap en fucking stor rotte, mand? Og så tror jeg lige, vi backstabber lortet her. Åh, den der. Fuck dig. Var det smukt, mand. Var det beautiful. Hvor fanden blev de der gnomer af, mand? I just sometimes feel like we should tell him the truth. Why? So we can relive it all in his head? It's better that he can't remember. Hvad er det, jeg kan huske? If he really has this gift, he's going to discover it again on his own anyway. And then they'll try and use him for his gift and he'll become a weapon. They won't stop looking for him. We have to keep everything secret, even from him. I'm so frazzled. Will you just make love to me? Of course I will, darling. The fuck? okay. så tror jeg, vi skal videre her. Væk herfra. The fuck? Hvorfor kan jeg... Ah, jeg skal op. Okay, super. Vi skal igennem her, De går sgu tæt med soveværelse, må man sige. Vi skal bare løbe igennem her. Så skal vi bare... Go! Okay, skal jeg ikke videre herfra, eller hvad? Go. Må vi lige prøve at løbe ned igen her. Den der. Shit. Nu skal vi lige battle. 3, okay. Så er den der. For helvede, mand. Smukt. Læg sig. Fuck, de river mig skade, mand. Goddammit! Godt lige, den siger perfect. Hvad snakker du om, mand? Og så er der bare 6 lyd. Hold nu op, mand. Okay, vi bliver simpelthen nødt til at... Jeg bliver simpelthen nødt til at prøve at backstab den. I stedet for... Jeg håber på, at det giver lidt mere. Kom så. Og så tænker jeg, at vi skal backstab ind til. Jo mere skade, jo bedre. Det er jo kræftet med det, det handler om.
Ej, for helvede, mand. Åh, for helvede. Hold nu op. Der er nu... nu dør jeg igen, mand. Ej. For fuck's sake, mand. Det er jo crazy, det her. Okay, okay. Ah, jeg kan kravle derop. Okay, så slipper jeg for at batte dem. Det er også meget bedre. Det er også meget bedre. Whoops. Eller jeg skal måske... Wow. Jeg skal måske battle dem. What? Der kan jeg ikke komme op, nej. Nej, det kan jeg ikke. Det kan måske være, at jeg kan klare den nu. Hold nu kæft på det der sexlyde, der er varmt. Og det er vildt. Så håber jeg lidt på, at vi kan tage den nu. Så hvis vi starter med at backstabbe svinet herovre. Der er der en der. Så burde jeg i realiteten kunne lagt dem. Ah, fuck, jeg fik lidt den anden mand. Shit. Skal vi have noget healing her? Så skal vi bare backstabbe igen. Oh ja. Yeah. Og den der. Læg sig ned. Fuck nu af. Og så skal vi bare nip-nap den sidste her. Så er vi clear. Og den der. Smukt. Var det smukt, mand. Victory. Sker der for det der sex lyde, mand? Sådan der. Fuck nu af, mand. Oh my god. Hold nu op, mand. Vi fik nogle abilities her, så jeg lige. Hvad fanden er det, den gør? Den kan jeg sgu ikke huske. Plum and Emmy. Bla bla bla. Lad os tage den der og sige bye. Yes. Okay. Fuck, hvad sker der efter det der, mand? Oh my god. Ej, for helvede, mand. Fuck me! Fuck me, you fucking cocksucker! Come on! Ej, nej. You got, bitch! You are so fucked! Hold nu kæft, mand. Fuck nu af, mand. Yeah, call me bitch! You got dirty bitch! Yeah, I'm a real dirty bitch. Wanna see me in the panties? Hold nu op, mand. Jeg kan jo koncentrere mig, mand. Åh, vi skal backstab for helvede. Ej, han har også skjold på, mand. You hit like a bitch. Fuck, han fik ikke en skid skade, mand. Magic, bitch. You pig fucker. Fuck nu, ej. Ej. Hvad er det skidt, det der? Hvad er det fucking nederen, mand? Sådan der, så det var den sidste, mand. Håber jeg kræftet med, at jeg kan... Oh, yes. Yes!
Jeg skal altså beklage det der på baggrunden der. Jeg bliver sgu lidt i tvivl om YouTube betyder. Hold nu kæft, mand. Ej, lad nu være. Skal vi deroppe og battle, mand? Må du kræft? Fuck, man. Well, now you shall see the true power of an underpants now. Now you've done it, fucker. It's time for some real underpants magic. Og så skal vi simpelthen battle dem under forældrene, mand. For helvede. Jeg har battlet mærkelige steder, men det her det er godt nok et af de mest mærkelige, mand. Fuck, nu er jeg. Holy shit. Ej, han hiver så meget skade, mand. Den tager vi ikke. Vi tager den der. Ej, han giver det fucking ikke en skid. Han hiver mig. Holy shit, it's coming right for us! Holy shit! Hold nu op, man! Fuck dog af, man! Ej, nej. Fuck, du. Shit, mand. Den gav altså også pænt meget, den der. Så er der den der. Nej. Fuck! Oh my god! Oh my fucking god! Weirdest episode ever! Ej... Hold nu kæft, mand. Oh fuck. A lot of our best guys are dead by your hand. Can you help us collect underpants? We just need a few more to hit our quota. Men jeg tror, det må være nok for denne her gang. For helvede. Jeg er spændt på, om det her den får lov til at blive på YouTube. Det må vi se. Mit navn, det er Danish Gamer 605. Jeg vil sige tak, fordi I så med på det her lidt awkward, lidt fucked up afsnit. Håber, at I giver videoen et like, deler den, subscriber og smider en kommentar på videoen. Mit navn, det er Danish Gamer 605. Tak, fordi du så med.